Hej, kendt for bekendt. Kompressionsdriver. De her mystiske hornskabninger. Hvad er ideen i det? Det spændende ved horndriver, det er, at man har simpelthen kreeret et komprimeret miljø fra en domediskant, sådan set, inden i huset her. Det er sådan, at luften omkring dig har et atmosfærisk tryk, og i og med at den her dome skal kæmpe op imod det, så giver det en modstand, en impedans af luften. Det der sker inde i en horndriver, det er at man kreerer det her tryk, og så forvandler man det her tryk ud igennem driveren og ud igennem tragten. Omdanner man det tryk til en lufthastighed, altså til flow faktisk. Og det er det, der gør, at hornet så er så super effektivt. For de her, typisk omkring 107, helt op til 113 decibel på en enkelt watt. Og det er jo det, der er det fede ved hornhøjtaler generelt. Det er, at du har de her enormt høje følsomheder, der gør, at du kan køre med nogle små effekter, hvor at de her effekter kan laves fra forstærkerne, så du kører med en meget, meget lav forringning. Nå, men det er ikke helt lige meget, hvordan man kobler trakt på kompressionsdriver. Og selve driveren har jo også nogle karakteristikker, som du skal ind og kigge på. Lige for at tage det rent praktiske i det, hvordan de forbindes, det er jo også sådan noget, man nok, og som jeg i hvert fald selv var meget i tvivl om lige i starten, hvordan hænger det sammen? Typisk så har de en flangsemontering, der er med skruer, hvor at typisk der kan du se, hvad størrelse der passer der til. Det der er på langt de fleste af vores, det er, at det er en 1/3-dels gevind. Også det, der hedder 35 mm gevind. Så det er simpelthen det her store gevind, som, hvor man simpelthen kan skrue en af dem. Og det er et standard gevind, som du vil finde i alle andre mærker, som set. Sådan at du kan... Så det er det her standard 1/3-dels gevind, som der gør, at det passer på rigtig, rigtig mange forskellige driver, og du kan købe rigtig mange forskellige tragte til det her formål. En kort tragt er tiltænkt højere frekvenser. Så til sådan noget som den her HDX2, som er en mellemtone driver, en 2-toms driver, som det vil sige, at selve domen der er på 2 tommer, det er altså sådan en ordentlig sejl her. Så den har lagt sin energi fra 400 Hz op til 9 kHz, og det gør, at den skal bruge faktisk en større trakt for rigtigt at have noget ud af det. Sådan noget som den her. Sådan en homekicken her. Den vil være et godt bud, og så vil det her system alt i alt have en resonansfrekvens på omkring 740 Hz. Og det gør jo, at den virkelig kan bruges som mellemtone i et PA-system og vil have de der 107 dB i følelsen over den her lille MRD80 har en resonansfrekvens med sådan en lille horn heroppe på omkring 2000 Hz. Virkelig tiltænkt en 4-5000 Hz af og op efter rent lydmæssigt. De er ikke helt at sammenligne med domediskanterne på grund af det kompression, så du kan lægge dig noget tættere på resonansfrekvensen, uden at de her driver her, de tager skade af det. Jeg vil anbefale og selvfølgelig ikke at lægge sig så tæt på dem alligevel, fordi at det giver altså noget ekstra styrke og en lidt bedre sonisk præstation selvfølgelig at lade være med det. Det andet gode ved en kompressionsdriver er jo faktisk altid, at du kan skille dem af og skifte svingspolen indeni. Så hvis det er, at man brænder
brænder sin, sit fine dyre horn her af, og de er jo tit lidt dyre, så kan du som regel reparere det for en, bare en lille del af, hvad hele systemet koster. Så det er virkelig noget, der er lagt op til professionel brug, men helt afgjort også sådan noget som, hvis det er, at du laver en højtaler, der kan spille rigtig højt, eller en, der er super effektiv, som f.eks. et festivalsanlæg, der kan du bruge en kompressionsdriver. Igen, rørslæder, rørforstærker, altså forstærkereffekter med relativt lav effekt, kan du også virkelig bruge det at den her fantastiske høje følsomhed. Her er det bare vigtigt, at du virkelig bruger nogle rigtig, rigtig gode stumper med hensyn til de her driveren. Fordi at de billigere driver og horn, altså horntragte, vil have nogle unåder rent lydmæssigt, som er næsten umuligt at balancere ud i dit delfilter. Og derfor er det vigtigt, at du bruger nogen med rigtig god sonisk præstation. Kontakt os med omkring det, og så tager vi en snak om et byggesæt som Menhir, for eksempel, som er på vores hjemmeside, bruger en sådan mediumpriset horndriver og har jo fantastisk sonisk kvalitet. Hvor vi så også har været nødt til, eller Monacore i det her tilfælde har udviklet Menhir, har sat det, der hedder notchfilter ind. Det vil sige, at der er altså lige en lille unode i frekvensspektrummet, der har fået en dæmpning. Så horndriver, et rigtig, rigtig spændende domæne inden for højtalerenheder, der er fuld af muligheder til både noget, der skal lyde være højt, og også noget, der skal lyde flot. Kan du begynde? Er det sjovt med at bygge? Hej hej.